Kære Lions og Leos, her er en lille nytårshilsen fra jeres distriktsguvernør i distrikt 106C. Først og fremmest, tak for samarbejdet i indeværende år. Samarbejdet har været en stor fornøjelse hele vejen rundt. Jeg synes, at vi sammen med god energi og entusiasme godt kan være det bekendt, som vi har nået. Så en stor tak for jeres indsats. Et nyt år står for døren med nye udfordringer og nye oplevelser. I januar er der NSR i Glostrup. I februar er der zonemøder. Den 26. april er der distriktsmøde i Hvidebæk, hvor jeg håber på at se rigtig mange af jer. Gerne med jeres ledsager. Der bliver arrangeret en spændende ledsagertur. I juni så er der årsmøde i København, og det er alt sammen noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Og ikke mindst samværet med jer. Husk, det er vigtigt med et godt klubliv, og det skal være sjovt og berigende at være Lion og Leo. Jeg ønsker jer alle og jeres kære et rigtig godt nytår.